Goddag og velkommen kære elever. Jeg håber I har haft en rigtig god vinterferie. Altså, som I kan se, så har jeg ikke kun holdt vinterferie sammen med familien og venner, men jeg har også arbejdet, og det er hvad der kommer ud af det, kan man sige. Det er en kort gennemgang af emnet fra finanskrise til gældskrise. Foran jer ser I et Raging Bull, der er lokaliseret ude foran Wall Street i New York City. Den er et symbol på den kapitalistiske, liberale markedsøkonomi, og den skal egentlig symbolisere styrken og kraften, der er netop ved den her kapitalistiske, liberale markedsøkonomi. Men lad os komme i gang, og lad os snakke lidt om emnet fra finanskrise til gældskrise. Hvad man kan sige, det er, at finanskrisen har egentlig sit ophav tilbage i 80'erne og 90'erne. Og det er egentlig med den her deregulering af den finansielle sektor, der finder sted i netop den her periode. Det man gør, det er, at den lovgivning, der er, hvad kan man sige, mod, på det daværende tidspunkt mod risikable spekulationer, det fjernes delvis, eller i hvert fald lempes. Samtidig så fjerner man eller lemper man tilsynet af banker, og ikke mindst også de finansielle produkter, pakker eller derivativer, såsom CDO's. Dem lemper man også altså lovgivningen mod. Ligeledes får flere store virksomheder lov til at fusionere, altså det vil sige, at de bliver sammenlagt, så to virksomheder bliver til én virksomhed. Og det der egentlig sker her, det er, at vi så får en række store virksomheder, og man snakker om, at nogle af de her store virksomheder, eller investeringsforeninger, banker, at de er too big to fall. Det vil altså sige, at hvis de falder, altså går konkurs, så river de dele af markedet med sig, og ikke mindst også skader verdensøkonomien i sådan en grad, at det er svært at overskue konsekvenserne af. Men efter den her deregulering af den finansielle sektor, så sker der også noget andet forfærdeligt i 2001, og det er selvfølgelig 9/11 og angrebet på World Trade Center, som om noget også må anses for at være en del af den finansielle sektors højborg, ikke mindst i USA, men i hvert fald også i den vestlige verden. Ikke? Men efter angrebet på 9/11, så vælger den amerikanske centralbank Fed at sænke renten, og det gør den, fordi at man er bange for, at efterspørgsel og investeringslysten vil falde i kølvandet på det her angreb. Og man sænker altså renten relativt meget. Så vidt jeg husker, så er det fra 6% til 1%, altså 5% point. Og man regner med, at når der er en lav rente, og det er i hvert fald sådan, at pengepolitik normalt fungerer, at når der er en lav rente, så vil investeringslysten stige, fordi virksomheder kan låne penge billigere, om du vil. Altså renten er jo egentlig, hvad kan man sige, prisen for at låne penge, at når de så kan låne penge billigere, så vil de fortsat investere, og også som forbrugere, når vi kan gå ned og låne penge billigt i banken, har vi måske også lyst til at bruge flere penge. Men altså renten, den falder ret så drastisk, og det påvirker jo, hvad kan vi sige, priserne på huse, fordi at når renten er lav, så er der flere, der kan låne penge. Og det vi egentlig ser her, det er, at der i årene op til, herovre, op til, altså indeks, det er indeks 100 her, og i årene op til 01, eller månederne op til 01, der stiger det, men herefter så tager det altså en himmelflugt op helt i indeks 170. Og som vi så, da vi så den forelæsning af Jesper Rangvid fra CBS, der så vi altså de danske huspriser, de steg langt mere end huspriserne i for eksempel USA. Og det kan man sige er endnu et, hvad kan man sige, bevis på, at den her tro på, at huspriserne hele tiden vil stige. Og jo mere huspriserne stiger, altså på grund af en større efterspørgsel, jo flere lån vil der jo i så fald blive givet. Det vi også ved fra Danmark af, det er, at da man indførte de afdragsfrie lån i 2003, så stiger efterspørgselen meget mere. Men altså det der sker, det er, at efterspørgselen på huse stiger, det gør priserne også, og der udgives flere og flere lån. Ja, øh, det der sker, det er, altså, som vi også arbejder med i timerne, det er, at kreditvurderingsinstitutterne, såsom Fannie Mae og Freddie Mac, de låner penge ud til dårlige betalere, altså personer, som reelt ikke har råd til at betale afdrag, så fremt at renten stiger, og det gør den altså i 05 og 06, som jeg husker.
Mange af disse lån, de formidles altså også igennem uafhængige lånemælere, som aflønnes efter, hvor mange lån de formidler. Og de her lånemælere, de har jo ikke rigtig noget incitament til at foretage en kreditvurdering af dem, der gerne vil låne penge. Så vi har altså, hvad kan vi sige, i den ene ende har vi dem, der gerne vil låne, og i den anden ende har vi så dem, der låner penge ud, men i midten har vi nogle lånemælere, som formidler, hvad kan man sige, kontakten mellem låner og dem, der låner penge ud. Ikke? Og de her lånemælere har incitament for ligesom at sikre sig, at de mennesker, som egentlig gerne vil låne pengene, de også skal betale dem tilbage, fordi de er simpelthen bare, hvad kan man sige, provisionslønnet. Men de her banker, som så har udstedt lånene, de vælger at sprede risikoen ved kan man sige, at sælge lånene videre til andre banker, hedgefonde og investeringsforeninger, såsom for eksempel Lehman Brothers. Men som årene går, og vi er nu op omkring 2007, der begynder det sådan at gå op for de her banker og hedgefonde og investeringsforeninger, at der er nogle store risici forbundet med lånene, og derfor udarbejder man altså en række finansielle produkter, derivativer, såsom CDOs, Collateralized Debt Obligations. Disse får man så vurderet af kreditvurderingsinstitutterne, såsom Standard & Poor's, Fitch og Moody's. Og kreditvurderingsinstitutterne får paradoksalt nok selvfølgelig penge for at rate de forskellige produkter. Så man kan sige, at de har jo også en interesse i, at det her cirkus, at det fortsætter. I midlertid så er det også muligt at forsikre de her CDOs. Så det man gør, det er, at hvis man som investeringsbank har købt en række CDOs, og man er måske en anelse usikker på, om hvorvidt de egentlig er værdifulde, eller om det i hvert fald er det værd, som man har givet for dem, så vælger man altså at forsikre de her CDOs i forsikringsselskaber, såsom AIG, som på det tidspunkt er verdens største forsikringsselskab. Og det gør man ved at tilkøbe en CDS, en Credit Default Swaps. Ja, det var ikke så godt udtalt, men man forsikrer altså de her CDOs hos forsikringsselskaberne, og hvad ydermere er, så er det også muligt at forsikre andre CDOs. Det vil altså sige, ligesom vi også snakker om i timerne, at hvis man køber en bil for eksempel, så køber man jo også en forsikring til sin bil. Men her er det altså også muligt at købe forsikringer til andres biler, så hvis andres biler går i stykker, så får man også penge. Så lige pludselig er det altså muligt at forsikre CDOs, ikke kun dem man selv har købt, men også det andre har købt. Så man tjener jo egentlig både penge på at sælge CDO'en, og samtidig tjener man også penge på, så frem til CDO'en viser sig at være værdiløs, så får man jo en forsikringssum fra forsikringsselskabet. Tilbage til renten. Da Fed så begynder at hæve renten grundet frygten for overophedning i økonomien, er der altså flere og flere, som ikke kan betale af på deres lån, og de her CDOs, de bliver værdiløse. Og dermed skal forsikringsselskaber såsom AIG altså til at betale store præmiesummer tilbage til dem, som har fået forsikret deres CDOs. Og det er jo i en størrelseorden, der gør, at AIG mangler likviditet, altså de har ikke penge nok til at betale de her præmier tilbage. Og det er jo problematisk, ikke? Og en anden ting, der er også problematisk, som jeg måske glemte at sige ved den foregående, det var jo, at mange af de her CDOs, som de her investeringsforeninger sælger videre til andre investorer, de ved godt, at de ikke er det værd. Og derfor vælger man altså at forsikre sig. Ikke kun dem, man selv har købt, men også dem andre køber, så man tjener jo faktisk penge på at sælge dårlige CDOs videre. Ikke kun man tjener penge på selve CDO'en, men man tjener også penge på, at når den hvad kan man sige, viser sig at være værdiløs, så får man også forsikringssum der. Det var jeg vist ikke så specifik om før. Men det der sker, det er, at en række investeringsbanker, såsom Lehman Brothers, de krakker i september 2008. Og den amerikanske regering var nogle få dage efter krakket af Lehman Brothers må træde ind, og så må den redde AIG. For at forestille jer en verden, hvor det ikke er muligt at forsikre noget som helst. Det er altså ikke noget, der er godt for verdensøkonomien. Og det er altså her, hvor den hvor den finanskrisen er på vej over mod en økonomisk krise. Altså nu ser vi så overgangen fra finanskrise til økonomisk krise. Det der så sker, det er, at
et af problemerne der er, at interbankmarkedet det fryser til is. Det vil altså sige, at bankerne ikke vil låne ud hverken til hinanden eller til virksomheder. Og en af de ting, der er essentielt for en samfundsøkonomi, det er altså, at bankerne formidler penge imellem dem, som opsparer, og så dem, som gerne vil låne. Og sker det ikke, altså så har det en ret så kraftig påvirkning på efterspørgselen. Udover det, så mister boligerne jo også, hvad kan man sige, deres værdi, ikke? Og folk oplever jo, at den her friværdi, som de tidligere havde haft, eller som de har belånt, faktisk ikke eksisterer mere, og derfor bliver nogen faktisk også teknisk insolvente. Det vil altså sige, at de skylder mere, end boligen er værd. Tilmed så falder aktiekurserne også, og dermed også folks formuer. Og alt det her er altså med til at sænke efterspørgselen, og dermed øge arbejdsløsheden. Og samtidig for at gøre ondt endnu værre, så stiger statens udgifter til f.eks. overførselsindkomster med videre, samtidig med at indtægterne falder, altså der kommer færre skatteindtægter. Og det gør jo, at størstedelen af verden, eller ikke størstedelen, men i hvert fald USA og størstedelen af de europæiske lande har store underskud på de offentlige finanser, hvilket øger statsgælden betragteligt. For at imødekomme det her, forsøger man i flere lande at kickstarte økonomien ved at pumpe penge ud i samfundet for at påvirke efterspørgselen. Man ønsker altså at få flere penge ud og rotere i det økonomiske kredsløb, således at folk efterspørger mere om det, man i Danmark har gjort, det er, at man har vedtaget 2 skattereformer. Man vedtog en i 09 og nu også en her i 12. Og så samtidig har man udbetalt en særlig pensionsordning, og efterlønnen er også blevet udbetalt. Så man har altså pumpet en del penge ud i samfundet. Men effekten heraf er altså lille, hvis den overhovedet eksisterer. Fordi det her er altså ikke længere kun en økonomisk krise og en gældskrise, men det er også blevet en tillidskrise. Altså, og det kan man sige giver sig udslag i, at når folk får flere penge mellem hænderne, så går de ikke ud og forbruger, de sparer op. Fordi mennesket er jo ikke et dumt væsen, for det ved, at på et eller andet tidspunkt skal den her regning også betales. Så ved at køre med et underskud på de offentlige finanser, det underskud skal jo hentes ind på et tidspunkt, og derfor sparer man, blandt andet derfor sparer man penge op, men man sparer jo også penge op, fordi man er så usikker på, hvad fremtiden vil bringe. Og nu gælder det altså om for mange mennesker at nedbringe den gæld. Så det er altså blevet en tillidskrise nu. I takt med at statsgælden stiger, begynder flere investorer at bekymre sig om, hvorvidt disse sydeuropæiske lande er i stand til at honorere deres gældsforpligtelser. Altså for eksempel til Grækenland, som har i omegn af statsgæld på 100, udgang af 2012 på 190% af BNP. Altså det vil altså sige, at landet skylder 190% af hvad det producerer på et år. Det er altså meget. Og hvordan finansierer en stat så dens gæld? Det gør den ved at sælge statsobligationer. Og det vil sige, for at der er nogen, der har lyst til at købe statsobligationer, skal de jo også tjene på det. Og det er jo så renten. Renten, hvad kan man sige, er det staten skal betale til dem, som gerne vil købe statsobligationer, eller med andre ord, som gerne vil låne af den pågældende stat penge. Oven i det her, så de her før nævnte kreditvurderingsinstitutter, de downgrader altså landenes rating, altså herunder Spanien, Frankrig, Portugal og Italien. Og jo lavere rating et land får, jo højere rente skal det betale, fordi jo lavere rating, jo mindre tillid er der til, at landet kan betale deres gæld tilbage. Så nu er den finansielle krise altså ikke kun blevet til en økonomisk krise, det er også blevet til en gældskrise. Ups. Var der ikke flere? Nej. Så jeg håber, at det her var med til at samle lidt op på nogle af de ting, vi har arbejdet med. Jeg er meget spændt på at høre, hvad I siger til det. Jeg ønsker jer en fortsat god ferie, og jeg glæder mig til at se jer igen. Hej.